står jeg her med cheftræner Allan Heine, Aalborg DH. Nu venter FIF i den sidste kamp inden julepausen. Hvad er det for det FIF-hold, I skal møde på fredag? Ja, det er et hold, som havde lidt nervøs start på den her sæson, og så derefter de kom rigtig godt efter det, og ligger nu på den 6. plads, der er så eftertragtet. Og hvis vi kan tage de to point på fredag, så er det vores 6. plads. Hvis vi kigger på jeres to seneste opgør i sidste sæson mod FIF, så har I ikke så gode erfaringer mod dem. Hvad er det, I skal gøre godt for at vinde på fredag? Ja, det var to meget tætte kampe i sidste sæson, og heldigvis kan man sige, så stiller FIF stort set med det samme mandskab. Vi har et helt nyt hold, så de skal forberede sig på en anden måde, og vi er ekstra forberedt på det, de stiller op med. Og så håber vi selvfølgelig, at vi kan trække det længste stå. Aalborg DH og FIF de ligger side om side i tabellen, der er kun et points forskel. Hvor vigtigt er det at vinde på fredag? Det vil selvfølgelig give os et rigtig godt rygstød i forhold til den pause, vi skal ind i nu. Og så vil vi få den 6. plads, som vi tørster efter, og kan give os et godt udgangspunkt for den sidste halvdel af sæsonen. I spiller en absolut godkendt kamp i sidste uge mod FCM, dog taber I med to mål. Hvad er det, I tager med fra den kamp i forhold til fremadrettet arbejde? Rigtig mange af dem, der så den kamp, der klassificerede den som vores bedste kamp hidtil med det nye hold her. Og det vil jeg give dem ret i. Vi havde rigtig mange fine momenter i mange perioder af spillet. Og hvis vi bare kan nærme os noget af det, så er jeg sikker på, at vi giver fifth kamp til stregen. Og så, hvis vi kan tage de to point, så vil det være godt til glad for. Og sidste spørgsmål. Din polske venstrehåndsspiller Malvina har ikke haft debut på hjemmebane endnu. Er der håb om, at hun er med i fredagens opgør? Det ligner en debut for vores nye højreback. Det glæder vi os til, og god kamp. Tak.